Så lad være. Jeg skal lade med. Det er det, jeg... Du skal lade være med at lave optag. Fordi jeg vil rigtig gerne have det ude. Fordi så... Men nu kom du stadig på. Ja. Der er ikke andet at gøre. Vi må ikke ud af skolens grund nu.